Ja, her er et eksempel på, hvordan man kan halogenere karbonhydrid. En simpel karbonhydrid her, det er metan, og vi har valgt som eksempel her at bruge diklor. Man kan se her, at når reaktionen den forløber, så er det ene H skiftet ud med et kloratom, og det H, der før sad her, det er nu forbundet med det andet kloratom fra diklor. På den måde får man lavet en halogeneret karbonhydrid og et halogen, som altså her er hydrogenklorid, som også er kendt som saltsyre, når det opløses i vand. Processen kan fortsætte, sådan at hvis vi tager den klorerede metan hernede, og sammen med mere diklor, så kan man udskifte endnu et H-atom for at lave noget mere HCl. Og så videre. Her ser vi så processen, hvor der sidder to i forvejen, og vi får sat et tredje ind, og endelig hernede, hvor vi får sat det fjerde ind, så vi ender med det der hedder en fuldt kloreret karbonhydrid. Nu er der så ikke karbonhydrid mere, fordi der ingen hydrogen er, men fuldt kloreret forbindelse. Det er klart, at når det her det kan finde sted her med den samme reaktant, og det her det er produkt fra den første reaktion, så risikerer man nemt, at man får lavet en blanding af alle de her fire forbindelser her. Derfor så er substitution en vanskelig proces at håndtere, fordi man tit får lavet mange forskellige forbindelser.